Jeg ved godt, det ikke er fantastisk. Jeg kan godt mærke det på. Jeg sådan, Det bliver bedre lige lidt. Vi lægger de fire S'er ud her på bordet. Det kommer ikke til at foregå på bordet, så I behøver ikke kigge ned på bordet. Det kommer til at foregå heroppe. Jeg har ikke lavet noget snyd endnu. De ligger her stadig. De ligger stadig her. Jeg har stadig ikke lavet noget snyd. De ligger her stadig. Der kunne jeg måske godt have dobbelt snyd. Jeg har lavet noget snyd. Jeg har simpelthen ikke lavet noget snyd. De ligger her sgu stadig. Kunne jeg måske også? Du gider ikke mere. Godt. Fire S'er ligger herude her. Ej, der røg, jeg har ikke lavet noget, det lover jeg. De ligger her stadig. Godt. Tager vi så og lægger tre kort ud hver. 1, 2, 3 på det første S. 1, 2, 3 på det andet S. 1, 2, 3 på det tredje S. Og 1, 2, 3 på det fjerde S. Starter med det første S. Nej, der er ikke noget endnu. Men godt, du følger med. Hjerter S. Tager vi hjerter S her. Vender vi hjerter S om. Gør vi sådan her. Så forsvinder den ikke helt. Den er bare byttet plads med noget andet. Det er vigtigt, at I forstår det. Den er ikke forsvundet helt. Den er bare byttet plads med noget andet. Okay? Godt. Tager vi kløas her, ikke også? Klar, hold øje med kløas. Bum! Så byder den plads med noget. Den er ikke forsvundet helt. Den er bare byttet plads med noget andet. Den kunne I ikke lide. Nej, okay. Tager den her. Kommer vi sådan her. Det er ruder S. Så gør vi sådan her. Så forsvinder ruder S. Den er ikke forsvundet. Den er bare byttet plads med Men skal bare gøre sådan der, så fyrer den plads med noget. Ikke forsvundet, men... Men hvor er de kommet hen? Spørg mig, hvor er de kommet hen? Spørg mig så! Hvad? Hvor munden? Jeg får mange af de der anatomiske spørgsmål, og det er okay. Munden er her. Arme. Og dillermand. Jeg får det rigtig ofte. Der er mange, der spørger mig, hvad fanden er det der? Så siger jeg, det er en dillermand. Og men hvor er æserne kommet hen? De er selvfølgelig kommet hen til deres venne. Nå. No.